Goddag. Jeg kommer fra Salgspiloterne, og jeg hedder Tony Evald Clausen. Og den her videoblog handler om de tre grunde til, at folk de køber. Det er altså vores idé om, hvorfor er det mennesker overhovedet køber. Fordi når vi spørger folk ad, hvorfor køber folk, så plejer de at sige, at det er for at dække et behov. Men ordet at dække et behov, det er det samme som at sige, at for at være menneske skal man trække vejret. Det er selvfølgelig på ingen måde løgn. Altså du køber noget for at dække et behov, det er bare ingen forklaring. Fordi det vil være det samme som at sige, at det at være menneske, det er jo nok at du trækker vejret. Så det er altså en præmis, men det er på ingen måde en forklaring. Så vores analyse er, at der er tre grunde til, at mennesker køber. Grund nummer et, det er den vigtigste. Det er, at vi vil fastholde det, vi har. Vi kalder det at fastholde status quo. Hvis du tænker over, hvad du bruger dit rådighedsbeløb til om måneden, så vil du opdage, at 80% af dit rådighedsbeløb, det er det præcis det samme, det går til hver eneste måned. Det er den samme realkreditforening, eller den samme husleje, det er det samme forsikringsselskab, det er det samme stort set alt, hvad du køber, er det samme sted, du køber det. Du har typisk tre supermarkeder, du skifter imellem, og du køber stort set hver eneste gang det samme brands eller det samme produkt. Så 80% af, hvad du køber, det er noget, du gør for at fastholde status quo. Det er også derfor, det kan være så utrolig svært at få folk til at skifte leverandør, uanset om det er privat eller business to business. Og det er fordi, vi gerne vil fastholde det, vi har. Fordi er der noget, menneskets hjerne elsker, så er det det, de kender. Vi søger konstant tryghed. Hvis vi så skal købe noget andet end det, vi plejer at købe, så er der to grunde. Den første grund, det er, at vi vil have en stærk forbedring. Det er altså meget vigtigt at forstå, at vi kun køber noget, hvis vi oplever en stærk forbedring. Og det behøver ikke at være en stærk forbedring i pris eller i kvalitet. Det kan bare være det, vi oplever, at vi har en stærk forbedring. Jeg vil gerne give et eksempel. Jeg har købt en ny telefon. Den her nye telefon, jeg har købt, har jeg aldrig købt, fordi at den gamle var dårlig, eller fordi den nye var bedre. Nej, jeg har købt den her nye telefon, fordi jeg elsker prestigen. Så for mig var der en stærk forbedring i at købe en ny telefon, rent følelsesmæssigt. Det er ikke noget med teknik at gøre, det er ikke noget med prisen at gøre. Jeg betalte rigtig mange penge for at få en ny telefon, en eller anden for at kunne blære mig med, at jeg havde den sidste nye telefon. Så den første grund til, at du gør noget andet end det, du plejer at gøre, det er, hvis du oplever, at du får en stærk forbedring. Den tredje grund til, at du køber noget, udover at du fastholder status quo, og udover at du vil have en stærk forbedring, det er, hvis du vil fjerne et problem. Du har for eksempel købt hos en bestemt leverandør et stykke tid. Den her leverandør er nu ophørt med at kunne levere det vedkommende plejer. Du kunne godt tænke dig at få det samme, som du plejer at gøre, så du skal bare have et problem til at gå væk. Sagt på en anden måde, du er ikke ude efter en stærk forbedring, og du kan ikke fastholde, du kan ikke købe hos den, du plejer at købe, fordi det er holdt op med at virke. Det er typisk det, der sker, når vi skal skifte software i vores computer. Vi har ikke lyst til at skifte det. Vi har bare lyst til at beholde det, vi plejer at få, men vi bliver på en eller anden måde tvunget til det, hvis at computeren holder op med at virke. Så der er altså tre grunde til, at mennesket køber. Den første, og det er den alt overskyggende grund, det er, at vi vil fastholde det, vi har, altså fastholde status quo. Den anden grund, det er, hvis vi vil have en stærk forbedring, og det kan være en stærk forbedring i pris, i kvalitet, i følelsesmæssigt, i status. Det kan være en række ting, så lad dig aldrig forblænde af, at det kan kun være en stærk forbedring på prisen, fordi man kan også sagtens komme til at købe for billigt. Og den tredje grund, det er, at vi vil fjerne et problem. Vi vil godt have det, vi plejer at få, men det, vi plejer at få, er blevet et problem, så vil jeg bare fjerne et problem, få det her problem væk, og bare få det til at fungere. Jeg er ikke interesseret i en stærk forbedring. Det er de tre grunde, og hvad kan du så bruge det til som sælger? Ja, det er at identificere, om din kunde nu rent faktisk er interesseret i at fastholde status quo, eller de er ude på at få en stærk forbedring eller fjerne problem. Så når du nu spørger ind, så skal du finde ud af, er kunden i virkeligheden ude at shoppe for at finde ud af, om det de har er okay, og være opmærksom på, at langt de fleste kunder, de vil allerhelst beholde det de har nu, medmindre det holdt op med at virke. Så derfor skal du altså bruge den her viden om fastholde status quo, få en stærk forbedring eller fjerne problem til at identificere, hvor er din kunde lige nu, når du snakker med kunden. Er de interesseret i at fastholde det de har? Vil de have en stærk forbedring, eller vil de fjerne et problem? Rigtig god fornøjelse med den viden ude i salgets virkelighed.